Ja, hej derude. Jeg ved godt, det er ved at være et stykke tid siden, at jeg har lavet nogle videoer til jer. Og det er jeg sgu egentlig lidt ked af. Men jeg vil love, at der skal nok komme videoer her i den kommende fremtid. Ja, jeg ved sgu ikke, om det er det her lorte vintervejr, der gør det, eller hvad det er. Men tiden har bare ikke været der, men den skal i hvert fald nok komme. Jeg håber, du har det lige så godt, som jeg har. Jeg skal ud og køre en tur her i eftermiddag, har jeg tænkt mig. Og kunne være, der lige faldt en lille video af nede fra byen, eller hvor det er, jeg finder på at køre hen. Men som sagt, vi ses. Følg med her på kanalen, tryk synes godt om, og del og alt det der shit. Du kender turen, ikke? Hej.